Den her video, den er lavet til dig, som er gravid og som gerne vil forebygge fødselsbristninger. Tanken om at briste, den fylder for mange gravide, og det er jo forståeligt nok, fordi det lyder ikke særlig rart, det her med at briste i mellemkødet. Så den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du kan forebygge det ved at lave mellemkødsmassage. Mellemkødsmassage, det er lidt ligesom navnet antyder, massage af dit mellemkød. Og det er stykket, som strækker sig her fra enden nederst fra din skedeåbning og ned til din endetarmsåbning. Så det er den muskulatur her imellem, som vi skal arbejde med. Til at vise det, så bruger jeg lige den her filtmodel. Den er lidt blødere, lidt nemmere at vise, hvordan jeg lige vil udføre grebene. Så start gerne med lige at have vasket dine hænder, gerne kortklippet negler, så find en eller anden god olie, du kan bruge nede ved dit underliv. Det kunne være sådan en castorolie, mandelolie, eller hvis du nu har noget silikonbaseret glidecreme. Du må meget gerne starte med at lave sådan noget blid cirkulation her, altså bare sådan nogle små cirkler rundt omkring mellemkødet og omkring din skedeåbning. Og når du lige har gjort det i et halvt til et helt minuts tid, så må du gerne sådan med en finger trykke lidt mere til. Du må gerne mærke sådan, at du trykker ned i noget muskulatur. Det behøver ikke at være ømt, men hvis du kan mærke sådan en lille spænding, så må du gerne trykke en lille smule mere til, og måske blive lidt i området. Og gerne centrere det her greb mere og mere ned til selve mellemkødet. Så når du har brugt et par minutter på det, så tager du dine fingre, som du indfører i skeden. Du indfører det her mellem klokken 9 og klokken 3. Det håber jeg fik vendt rigtigt for jer på urskiven. Så du indfører fingeren her, og så laver du sådan nogle blide strøg ned imod mellemkødet. Så hvor du gradvist strækker mere og mere, viser det lige her fra modsatte side, og du nærmest kan se her, at der lige kommer lidt stræk nedad til. Så du må gerne mærke, at der kommer den her lille stramning. Igen, ikke noget, der strammer så meget, at du kommer til at spænde op. Og nu er det svært for mig at vise med begge hænder på den her model. Hvis du kan, må du gerne tage din tommeltot, altså begge tommelfingre, indføre i skeden, og så arbejde ud fra hver side ned mod midten, for ligesom at øge det her stræk. Og jo mere varm du bliver, så kan du mærke, at du måske kan centrere det mere ned mod mellemkødet. Altså at du kan få mere og mere stræk ned på området. Og det er også okay at lige blive her og lige tage et par sekunder, hvor du lige strækker ganske blidt på det. Når du har gjort det, så er der et sidste greb, jeg vil vise dig. Det er sådan et pincetgreb, du kan lave. Der skal du indføre tommeltotten indvendigt i skeden og pegefingeren udvendigt. Jeg viser det lige her på min hånd en gang, så du kan se princippet. Så du skal mærke sådan vævet muskulaturen mellem dine to fingre og lave sådan nogle også lidt blide cirkulationer på hver side, hvor du holder sådan et lidt fast greb omkring vævet. Og det laver du selvfølgelig også hele vejen rundt nede ved mellemkødet, bare så godt du kan få fat. Og alt i alt, det behøver ikke at tage meget mere end en 5 minutters tid. Hvis du har en 5-10 minutter, må du også meget gerne bruge det. Nogle gravide synes, det kan være rigtig svært, det her med at nå sit eget underliv, særligt når maven den fylder meget til sidst. Så kan det altså være en rigtig god idé at få sin partner med i det her, hvor de jo ligesom kan lave den her mellemkødsmassage og hjælpe dig. Udover at du jo ligesom får smidiggjort noget af det her væv omkring dit mellemkød, så lærer du altså også bare dit underliv rigtig godt at kende, og vender det ligesom til de her stræk, så du under fødslen måske ikke bliver lige så overrasket over det, og bedre kan give efter og give slip. For det er jo virkelig det, vi rigtig gerne vil under en fødsel. Der vil vi gerne formå, at bækkenbunden den ikke spænder op og holder imod, men at den jo faktisk skal kunne give slip undervejs. Så ved at have vendet vævet til, hvad er det her for et stræk, når blandt andet hovedet skal fødes, og skuldrene også skal ud, at du så bedre kan slappe af på det.
Og som en bonusting, når man jo også har brugt mere tid på både at kigge på sit underliv og berøre sit underliv i graviditeten, så får du altså også bare en større kontakt til dit underliv, som er gavnligt efterfølgende. For når du kender dit underliv bedre, så er det altså også meget nemmere at få kontakten tilbage efter fødslen, når al den her muskulatur den har givet sig op til 200% af sin egen længde. Så det håber jeg var en video, der var gavnlig for dig, og hvis du kender en anden gravid, send den gerne videre til dem, så de forhåbentlig også kan få gavn af det. Jeg deler gerne flere videoer med, hvad du kan gøre for at forebygge bristninger. Men indtil da, så start gerne med de her øvelser. Start med dem fra uge 34 gerne. Som sagt, og lav dem 3 gange om ugen. Kommer du i gang lidt senere, gør det ikke noget. Hvis du først ser den her video i uge 38-39, så lav det 4 gange om ugen og forsøg på at lave nogle afspændingsøvelser.